Lad os droppe en købe. AK, hvis der er. Ja, det kan vi godt få. Lad os købe. Lad os købe, og så bare tage en langsom runde. Søge det lidt. Ja, jeg ligger bare der. Gør det med. Jeg kan godt ned i vent igen. Så må jeg godt. Altså, de spiller sådan rimelig værd. Altså, hvis de bliver squeezed, så gør de bare de ting, man skal. Ja, altså, de går flyver ud og også. tager center, eller Ja, tager de frem går mange ud der, hvor de er. Du går lige under højden. Jeg kan ellers ikke være kommet. Kan du booste mig her, boy? Tilbage. Rampe død. Nice. Og kan du booste mig? Overhovedet på den overtaget. Ikke der. Det er lige der, ned. Vi ned. Nu er jeg en. Ja, det er høj her. Nice. Vi skal ind gate, tror jeg, Fred. Ja. Jeg smukker Bago her. Er du klar, Fred? Jeg er plads til at få en gate lige foran os. Kom med jer, Fred, i stedet for. Kom med. Escorting the hostages. Op til huset, boys. Der er en til A-side, Fred. Han var høj. Okay. Du har pack. Vi skal bare gå A sammen. Der kommer høj. Nej, det er Jobbe, man. Sindssygt runde, Jobbe. God runde, Jobbe. Det kan da ske. En mus ramte så fast. Det er jo godt, han sad halvvejs ind i en tog. Vi skal have noget hurtigt her. Skal vi ikke det? Rampe Jeg skal eller have noget sådan hurtigt her. Rush? Sådan her tilbage. Jo, men jeg føler hver gang, vi har spillet hurtigt, så har vi tabt, når jeg kan rampe rush, så tabte vi. Jeg tror bare, vi skal bare spille de der langsomt, det virker godt for os. Okay. Ja. Kan du bare lige op på hånden her? Men det er der godt. Du kan bare holde. Laying down smoke.